Lad os prøve. Vi er på vej ind til et eltjek. Nej, prøv at komme her. Hvad skal jeg sige? Vi er på vej ind til en kunde, hvor vi skal lave et eltjek, ikke? Ja. Okay. Vi er på vej ind til en kunde, hvor vi skal have lavet et eltjek i forbindelse med noget salg af en lejlighed. Så lad os hoppe ind og kigge på det. Ej, kom igen. Undskyld, jeg er så dårlig til det. Nå. Vi er på vej for at lave det her eltjek for en kunde, som er i henhold til et salg. Martin, ja.